nu? Jeg havde mit band på. Sætte det store med, når jeg synes, hvad er deroppe. Ja, det er jo sådan. Er I klar til at gå på scenen? Tit plejer du at køre stærkt? Jeg gør altid, altid. Jeg gør også i bil, det er jeg ligeglad med. Det plejer at gå fint. Hvordan gik koncerten? Altså, man kan sige meget om Fynborg, men trods alt. Hey. Oh, vi er de største fans! Vi er overhovedet! Vi er de største fans! Vi er de største fans! Kender du en Vicious? Har du hørt med det? Du har hørt mig, det var det galt, ikke? Det er en dårlig markedsføring, det der. Alle kender en Vicious! Alle kender en Vicious, og alle synes, at en Vicious er fucking. Jeg skal over og slå en fucking rekord.
Jeg skal over og købe 152 shots til Invicious og Blood Label. Så. Og vi starter nu. Det var den gamle rekord. I slog den. Men nu slår vi den. Vi laver en ny rekord. Fuck, hvor sindssygt! Shots. Ikke hele flasken i dattet. De må have været med. Jeg står en hårdborter. Gå ned. Hun er gået ned. Hva? Hun er gået ned. Jeppe, hvad hader du? Jeg hader dit fucking låneorkester. Hvad hader han? Jeg hader den her. Nej, det er det, det er meget for lige. Det der sker, det er, at vi spiller Odense i morgen. Det var faktisk meget sjovt. Jeg har aldrig en anderledes koncert, du kan sige. Sig da, man. Hvad skal for en jævla? Men det var meget intimt. God fest. Så røg vi så i hegnet bagefter, og er lige vågnet. Jamen, vi skal ikke bare droppe alt, hvad vi har. Og vi skal spille Herning nu, og jeg tror, vi måske var mere tæt på verden, hvis vi spiller den. Jeg ved ikke, om jeg er grænmestræk. Jeg går fadet af i huset. Hvor er der en pæl, der ikke hedder Jay Jessam? Nu kører vi over Lillebæltsbroen. Spillet i Odense i går. Det var super fedt. Vi er lidt hungover, fordi vi for en gang spillede i byen bag. Så. Nu skal vi spille i Herning i aften. Jo. Sjov. Ja, det er sjovt. Vi er lige kommet her til Vandstjerne. Ja, det er dejligt. Er der noget at arbejde med? Hallo, Metal. Så er det nu, drenge. Nu gider vi ikke mere! Flot. Fisseren. Nu er vogne. Hvor er Morten, vi har lavet? Hey, du har bevæget.
fra det, vi kan se op på scoreboardet. Jamen, så det eneste, vi kan bekræfte, og det er, at bowling, det er ikke for mænd. Ja. Det er for bøsser. Jeg har en konsekvens, og konsekvensen det er, at jeg skal straffe senere. Ja. Tak for kampen. I form af cykelshorts. Don't forget the joker!